Hej og velkommen til. Denne video handler om leg. I denne her video vil jeg forsøge at give et kort overblik over, hvad leg er. Det vil betyde, at jeg har valgt noget fra, som måske vil have været mere relevant for videoen. Men skriv endelig en kommentar, hvis du kender noget litteratur, som jeg kunne have brugt, som kunne have været mere relevant. Leg er jo et rigtigt og stort omfangsrigt begreb, så det vil være muligt at kunne finde alt muligt. Leg er karakteriseret ved to afgørende kendetegn. 1. Den manglende afhængighed af et formål, der rækker ud over selve aktiviteten. Og 2. Den glæde og tilfredsstillelse, som aktiviteten i sig selv er forbundet med. De to kendetegn bidrager samtidig til en afgrænsning af begrebet i forhold til begreber som arbejde og alvor, der i sprogbrugen ofte sættes i modsætning til leg. Arbejde udføres for resultatets skyld, for et produkt eller den løn, man får. Og selvom børn kan tage legen meget alvorligt, så er de i legen på det rene med, at den legende beskæftigelse ikke hører til livets alvorlige gøremål, men så at sige sker det i egen sfære, uden for det rigtige, alvorlige, virkelige liv. En grænse mellem de nævnte aktiviteter kan dog ikke trækkes, hvilket kan hænge sammen med, at legen ikke kan defineres ud fra beskæftigelsens indhold. Den samme ydre aktivitet kan alt efter sammenhængen karakteriseres som enten leg eller arbejde. Hvis en voksen slår et søm i et bræt, tjener det som regel et formål. Han arbejder. Derimod, hvis et barn gør det samme, er det fordi, at barnet synes, det er sjovt, eller for at efterligne det, den voksne gør. Mens arbejdet er kendetegnet ved en stærk bevidsthed om formålet, er legen tilsyneladende formålsløs, og alene kendetegnet ved den virketrang og følelse af glæde og tilfredsstillelse, som aktiviteten i sig selv giver anledning til. Legens manglende afhængighed af et ydre formål er en vigtig forudsætning for et psykologisk træk ved legen, at legen nemlig opleves som fri. Arbejdet udføres i en nødvendighed, og legen udføres af lyst. Arbejdet er mere eller mindre drevet af pligt, og leg af tilbøjelighed. Men også efter sådan et kriterium er der en glidende overgang. Arbejde kan udføres med en større eller mindre lyst, under tiden med så stor lyst, at den antager karakter af leg. En situation, som sprogbrugen har opfanget ved at sige om arbejdet, at det går som en leg. Psykologisk kan legen karakteriseres som spontan. Alt imens arbejdet kræver vedholdenhed og disciplin, så er legen tvangsfri. Det er på grund af friheden og spontaniteten, at legen igen og igen opfattes og betragtes som den naturlige beskæftigelsesform for børn. Men heller ikke her må grænsen trækkes for skarpt. For leg er langt fra noget ukendt fænomen for voksne. For eksempel er der spil og visse typer af sport, og lege er også almindelige kendt blandt voksne. Den voksnes dagdrømmende, frie associering er blandt andet et eksempel. Tankerne vandrer hvorhen de vil og producerer selv forestillinger, hvilket er beslægtet med både fantasileg og kreativ virksomhed. Mange former for leg kan børn og voksne være lige optaget af, f.eks. drageflyvning, elektriske tog eller computerspil. Flere har vel også erfaret, at den voksne kan nå at gå stærkt op i legen, og måske gå så meget op i legen, at de helt glemmer barnet er med. Og omvendt kan børn have lige så et naturligt behov for at give sig ind under virksomheder, der har karakter af endeligt arbejde, som voksne. Reservationer af denne art forhindrer ikke, at det frie og spontane ved legen, der gør, at den i reglen bliver betragtet som en virksomhed, der er karakteristisk for børn. Barn er endnu ikke rettet ind efter arbejdets disciplin og livets alvor. Børn gør, som de har lyst til, men dog på sådan en måde, at den legende virksomhed antager bestemte former og får et indhold. De kendetegn, jeg har nævnt for leg, altså formålsløsheden, der giver plads for friheden, og spontaniteten og glæden ved virksomheden i sig selv, er under tiden søgt suppleret af et tredje, den opdigtede verden, som legen ofte udfolder sig i. Forudsætningen for dette kriterium er det ofte iagttede fænomen, at børns leg er båret af en stærk forestillingsevne, altså deres fantasi, samt en evne til at behandle produkterne af forestillingsevnen som noget virkeligt. På samme måde som skuespilleren lever sig ind i rollen og taler ud fra den, så placerer barn sig ind i en forkærlighed til de roller, som ved at betragte omgivelserne finder bekendte og på en eller anden måde vigtige eller påfaldende. Det efterligner dets far eller dens mor i deres gørmål, leger far, mor og børn, skole eller købmand, postbud osv. Også dyr kan barnet efterligne. Den efterligner både dyrets gang, dyrens lyde,
Forestillingsevnen er imidlertid ikke alene rettet mod tingene i sig selv, men også mod de omgivelser, som rollerne udspiller sig i. Stuegulvet bliver til et hav, en ørken eller en have, og tæppet bliver til en ø, eller et skib, en sø måske. Uagtet i den opdigtede verden er et stærkt element fremtrædende ved mange af de former for leg. Så indgår den dog næppe i dem alle. For eksempel ikke lege i form af en konkurrence, som børn i alle aldre med glæde hengiver sig til. Nok kan de i den forbindelse også forestille sig, at de for eksempel er en bestemt sportshelt, men det er ikke nødvendigt. Det er tilstrækkeligt, at virksomheden tilsyneladende ikke tjener nogen fornuftig formål ud over det ene, at give sig hen til en følelse eller en virketrang, glæde eller behag. Selvom virksomheden for den legende ikke er forbundet med noget formål, der rækker ud over selve aktiviteten, så er det ikke hindret teoretikere i at gå ind og analysere, hvad er det, der sker for barnet. Ifølge den tyske psykolog og filosof Karl Groß er legens funktion at forberede individet til livets senere alvorlige og livsvigtige opgaver. Karl Groß' teori gælder både for mennesker og dyr, men især opstået igennem iagttagelsen af dyreungers leg. Man behøver blot at tænke på den leg, der kan iagttages for eksempel hos kattekillinger eller hundevalpe. Legene tjener tilsyneladende ikke noget formål ud over legen selv, men ud fra en overordnet betragtning er det alligevel en god forøvelse til det senere voksenliv. Legen er så at sige en slags selvuddannelse, der drives frem af en medfødt aktivitetstrang, der til dels består af efterligning og eksperimenterende. Gennem legen udvikles ikke alene sanserne og musklerne samt koordination mellem dem, men også i iagttagelsen og tænkning. Gennem fælles- og gruppeleje opøves den sociale tilpasning. Legen er med andre ord underlagt et højere formål, men et formål, som den enkelte individ ikke ved noget om. En anden teori går tilbage til teoretikeren Herbert Spencer, som hedder kraftoverskudsteori. Teorien siger, at den energi, som ikke bruges i kampen for tilværelsen, giver et udslag på en tilsyneladende unødig måde i form af leg. For at bakke den her teori op, kan man sige, at børn, der er syge eller trætte, de sjældent leger. På den anden side forklarer den ikke, at leg netop tager de former og ikke andre. Den amerikanske psykolog Granville Stanley Hall omtales i reglen som ophavsmand til den såkaldte atavisme-teori. Den går ud på, at børnene i deres leg kort genoplever de tidligere, især primitive trin i menneskehedens kulturudvikling. For eksempel deres jagt, kamp, kaste, hulebygningslege. Den bygger på forestillingen om en analogi mellem fylogenese og ortogenese. Endelig bør jeg nævne, at den hollandske kulturhistoriker John Huizinga i hans værk Homo Ludens om kulturens oprindelse i leg har fremsat en kulturfilosofisk teori, hvorefter legen gøres til en uafledelig grundform for menneskelig virksomhed, der i den grad er indvævet i de fleste kulturer. Og i den sammenhæng førte ham til den påstand, at kulturen ligefrem er grundlagt af leg. Internationalt set dominerede udviklingspsykologiens store legeteorier op til 70'erne. Herhjemme har indflydelsen dog været mærkbar i omkring 90'erne. Denne type udviklingspsykologi forsøger at forstå legens almene betydning for barns udvikling. Diverse teorier koncentrerer sig om meget forskellige sider af legens funktion for personligheden, og der er store divergenser imellem dem. Enighed er der imidlertid om, at legen er meget vigtig for børns trivsel. Legen er afgørende for, at børn kan gennemløbe en normal og mangesidet udvikling. Af vigtige store legeteorier, der har påvirket dansk pædagogik og opfattelse af legen, kan man nævne psykoanalytisk legeteori. Den her teori har beskæftiget sig med forholdet mellem forestillingsmæssigt leg og følelseslivet. For Freud var legen ligesom drømmen, en kongevej til det ubevidste. I legen viser impulserne og ønskerne og de selviske idéer sider af mennesket så direkte, og realiteternes instans i psyken, jeget, spiller en begrænset rolle. I legen afreageres ophobet spænding, frustrationer bearbejdes, og barnet vender sig gentagne gange i sin leg tilbage i den samme grundkonflikt. Barnet overtager i legen symbolsk rollen som den voksne, der straffer sit lille barn. Legebarnet oplever herved både en magtfuldhed og en mestring, som ikke er mulig i realitetens verden. Legen kompenserer derved for barnets grundlæggende følelse af underlegenhed og svaghed.
Aggressive og destruktive impulser kan ligeledes afreageres uden frygt for straf. I psykoanalytisk teori er legens funktion derfor at sikre barnet en psykisk sundhed. Freud mente sågar, at legen kunne frelse mennesket fra neurosen ved legens angstreducerende funktion i barndommen. Efter Freud var der andre, der førte hans idéer videre. Nogen var imod Freud og mente, at legen skulle bruges som redskab til at løse bestemte udviklingsopgaver i barndommen. Denne opfattelse af leg er yderligere handlingsmæssigt forsøg på at bearbejde de psykiske konflikter, som jeg tumler med. I moderne psykologi og pædagogik spiller det psykoanalytiske legesyn en meget beskeden rolle, og det er kun i særlige behandlingsmiljøer, at legeteorien ses i anvendelse. I denne teori er leg og kognition, altså erkendelse af tænkning, tæt forbundne, og legen følger nøje tænkningens udvikling og dermed også forskellige udviklingsfaser. Der er 3 hovedtyper af leg. Den praktiske leg, som forekommer i perioden 0-2 år, er den såkaldte senmotoriske periode. Barns funktionslyst og aktive stræben er drivkraften, og ved hjælp af sanser og motorik undersøger barnet omverdenen. Legen bidrager ikke til en direkte udvikling af erkendelsen, men øver og stabiliserer allerede erhvervede erfaringer og færdigheder. Den symbolske leg er i perioden fra 2 til 7 år, hvor den såkaldte præoperationelle, altså før logisk tænkning dominerer. Mellem 2. og 4. år præget barnet af den egocentriske tænkning, hvor barnet ikke magter at forstå andre perspektiver end sine egne. At legen er symbolsk skyldes, at barns opdagelse af virkelige hændelser kan repræsenteres ved stedfortræder, f.eks. ord og lyde eller bevægelser, det laver. Og det muliggør, at barnet kan lade som om. Regellegen, som tager over for 7-årsalderen, er en følge af både modning og opdragelse. Nu ses det fuldt ud, at barnet socialiseres af interesse for at lære både logiske og sociale spilleregler. Piagets kognitive teori, herunder legeteorien, har i årtier spillet en dominerende rolle i dansk psykologi og pædagogik, men er på retur. Den russiske psykolog Lev Vygotskijs syn på leg er i perspektivet af den sociokulturelle psykologi. I denne opfattelse skabes udvikling i den konkrete sociale og kulturelle kontakt mellem mennesker. I samspil med mere erfarne lærer barnet at mestre nødvendige færdigheder. De erfarne fører barnet ind i dets næste udviklingstrin, den såkaldte zone for nærmeste udvikling. Desuden tilegner barnet sig det kulturelle meningssystem, hvilket indebærer evnen til at dele en fælles forståelse med andre. I den symbolske leg befinder barnet sig spontant i zonen for nærmeste udvikling. Sammenfattende kan det dog siges om tendensen inden for international legeforskning, at de store legeteorier er trådt i baggrunden til fordel for mere empiriske, konkrete studier af legen. Fra den nye legeforskning skal fremhæves, at med stigende alder vil barnet efterhånden lege helt uafhængig af den voksnes nærhed. Det falder sammen med, at de jævnaldrende bliver mere foretrukne legekammerater. For børn frihed til at selv at vælge legepartnere, så foretrækker de nogen, der oftest er i lige alder og udvikling. Det frie valg af legepartnere ses oftest i daginstitutioner, og når børn leger på boligområderne. I legen opstår venskaber, og her mødes man på fælles grund og med ligesindede. Men det er dog kun på visse betingelser, man må være med. Børn fravælger for eksempel dem, der ikke vil indordne sig efter de regler, som de opstiller for legen. Leg med kammerater kan betragtes som udviklingsnaturlige stimulaser, det vil sige en øvelsesplads for forhandling af roller og temaer og sociale relationer, skal ustandsligt afprøves. Dette fremmer på den ene side den sociale kompetence. På den ene side udvikles evnen til at forstå og reagere tilpasset på andres mennesker, motiver og handlinger, og på den anden side giver det også en status i legegruppen, at et barn aktivt præger legens indhold og forløb. Sagt med et billede, så kan man sige, at individet i legegruppen skal ses som solisten i orkestret. Man skal kunne spille sammen med andre, men det forventes også, at man skal kunne optræde selv. I 1,5 til 5 års alderen leger piger og drenge i stigende grad forskellige lege, og de foretrækker ofte at lege med en af det samme køn. Forældre, især fædre, påvirker tidligt deres børn til at lege de rigtige lege, drenge- og pigeleje. Denne påvirkning falder sammen med, at børnene i småbørnsalderen overvejende tænker i kønsstereotyper. Børnene har faste regler om, hvordan en rigtig
pige eller en rigtig dreng, kvinde eller mand bør opføre sig. Kønsstereotyper ses endog hos børn, hvis forældre ikke selv tror på dem og aktivt prøver at modvirke dem. I den senere del af småbørnsalderen er det tilsyneladende særlig vigtigt for udviklingen af kønsrolleidentitet hos drenge og piger, at de har tidlige maskuline og feminine skabeloner. Pigernes stille omsorgslege og drengenes fysisk betonede lege, voldsomme lege, er typisk eksempler på almindelige kønsspecifikke lege. Drengenes voldsomme fysiske lege med jævnaldrende er dog ikke nødvendigvis udtryk for aggression. Drengene leger den type lege er ikke mere aggressiv end andre. Legen skal derimod ses som en social øvelse i regulering af dominans, hvilket kan modvirke aggression. I den psykologiske forskning er der imidlertid ikke enighed om, hvorvidt legetøj forstærker kønsforskelle eller blot passivt understøtter den allerede eksisterende psykologiske forskel mellem de to køn. Tilsvarende er der også uenighed om, hvorvidt kønsforskellene i børns leg overvejende er biologisk styret eller miljøbetinget. Forskningen viser dog, at f.eks. pigers større grad af emotionel følsomhed og afhængighed bedst kan forklares ved omgivelsernes forventninger og kønsspecifik opdragelsespraksis. Hertil skal det siges, at pigerne selv overtager andres forventninger som personlige egenskaber gennem deres leg med andre piger. Børns frie valg af legepartnere i daginstitutioner og i nærmiljøet skaber ofte grupperinger af samme køn, hvilket forstærker kønsstereotyperne. Når børn derimod leger i kønsblandede grupper, overskrider både drenge og piger ofte kønsgrænserne. Kønsforskellen må dog ikke betragtes som en absolut størrelse. Jagttages f.eks. piger og drenge alene, er der flere psykologiske ligheder mellem de to køn, end når børn af samme køn leger sammen. Det tyder på, at kønsspecifik leg hos børn ikke er en fast egenskab ved personligheden, men i høj grad er en funktion af gruppens konformitetspres. Med alderen raffineres børns opfattelse af kønsrollerne, og som følge af et større mental, fleksibel og social forståelse. Og legen skifter karakter. Forældrenes opdragelse og pædagogisk påvirkning, og ikke mindst kammerater og medier, er hver på deres måde vigtige for kønsroller og identiteter for både drenge og piger. For at mennesket skal kunne lege, må samfundet kunne tilbyde gode livsvilkår, fri fra materiel nød eller social tvang, så mennesket får tid og overskud til at lege. Det betyder for det første, at mennesker, der ikke nødvendigvis har leget til alle tider, og for det andet, at der ligefrem kan forekomme legestop, når børn har stærke psykiske problemer. Leg er med andre ord en øvelse både i forhandling og tydning af mening. Dette er igen nært forbundet med samfundsmæssig og kulturel integration. I legen bærer barnet således de grundlæggende koder i kulturens hverdagsliv. Desuden er menneskers legende indstilling gennem hele livet berigende for kulturen. Fantasi, idérigdom, at kunne lade som om, at kunne skifte perspektiv, at skabe noget sammen med andre, er alle betydningsfulde kompetencer. I pædagogisk sammenhæng er der ikke alene leg som fænomen, men tidlig og måske snarere den konkrete fortolkning og udlægning af den, som påkalder sig interessen. Siden antikken har leg været tillagt en generel formidlings- og øvelsesfunktion, især på den politiske og religiøse område. Man behøver blot at tænke på de græske komedier eller tragedier, og på de olympiske lege og deres betydning for udviklingen af den græske bevidsthed. Man kan for eksempel tænke på religionernes danse og kultiske lege. Herudfra udskiller de udlægninger, der på en mere speciel måde er rettet mod uddannelse og opdragelse. Legen skal ses som en formålsfri virksomhed, der er stærkt yndet af især børn, og som derfor kan tages i anvendelse til at liste ind i barnets nødvendige færdigheder, kundskaber, holdninger, og under tiden også med et yderligere specielt formål i at danne barnets karakter i en bestemt retning. Det var, hvad jeg havde at sige om leg i den her omgang. Jeg håber, du fik noget ud af det. Og husk som altid at give videoen en like, hvis du godt kan lide den, og gå ind og like YouTube-kanalen, subscribe, eller gå ind på Facebook og give den en like.